Her ser vi på resultaterne af prøve B. Vi har 2x plus 5x, det er 7x, minus 3x, det giver 4x, så det er så svaret. I toeren, der har vi 3a minus 2a, det er 1a, minus 5a, det er minus 4a, plus 8a, det er 4a. Derfor er resultatet 4a. Næste her i opgave 3. 4c plus 5c, det er 9c, plus 2c, det er 11c, så står der minus 8, plus 5, det er minus 3, så der er altså 11c'er og minus 3. Husk at holde skæg og snot for sig. Tal for sig, bogstav for sig. 4'eren, der er parentes, så det starter jeg med at sige 5 gange 2x, det er 10x, og 5 gange minus 3, det er minus 15. Derfor kommer det til at hedde 4x plus 10x minus 15. Og 4x plus 10x, det er jo 14x, og minus 15, det er minus 15, så det beholder vi. Så resultatet er 14x minus 15. Så er der 5'eren. Der er en parentes, der er lidt tricky, fordi der står både minus 3, og der står også a. Så det skal altså ganges med minus 3 og a. Så parentesen kommer til at hedde minus 6a i anden, plus, minus 6a i anden, og så minus 12a. Det skal altså gange med både minus 3 og med a, fordi det står på begge sider af parentesen. Den er lumsk. Så det bliver altså 5a minus 4a minus 6a i anden minus 12a. 6a i anden minus 6a i anden, den beholder vi. Og så er der 1a her og minus 12a her, det giver minus 11a i alt. Så 6a minus 6a i anden minus 11a, svaret. 6'eren. Der skal ganges med c og 5 i parentesen, så det hedder 5c i anden, og det hedder plus 20c. Det vil sige, de 20c skal plusses med de her 2c, så bliver det 22c her. 5 i anden beholder vi. Og minus 5 plus 3, det giver minus 2, så den ryger herover. Alt i alt 5c i anden plus 22c minus 2. Opgave 7. Der har vi en plusparentes, den kan hæves uden videre. Så derfor så siger vi bare 4x plus 4x, det er 8x, minus 3x, det er 5x. 8'eren. Det er en minusparentes, så der skal vendes fortegn inde i parentesen. Det vil sige, at man kan læse det, som om der står minus 4a plus 3a. Så vi har altså 5a minus 4a, det er 1a, plus 3a, det er 4a, plus de 5a, der står her, det bliver så 9a. Og i opgave 9 har vi endnu en minusparentes. Det vil sige, at der kommer til at stå 4c plus 3c, det er 7c, minus 2c, det er 5c, og så står der minus 4, minus 2, det er minus 6. Så i alt 5c minus 6. Her har vi endnu en minusparentes. Så der skal vendes fortegn igen inde i parentesen. Så har vi 3x plus 5x, det er 8x. 8x minus 5x, det giver 3x. Og plus 4, fordi vi skal vende fortegnet minus til plus, så det bliver plus 4. Så 3x plus 4. 11'eren. Det er en plusparentes. Det vil sige, at jeg behøver ikke at gøre noget ved den. Anden flyt den, så der hedder 5a minus 2a, det er 3a, minus 8a, det er minus 5a, plus 6a, det giver 1a, og minus 3, den beholder vi.
så er a minus 3. Hvis man er i tvivl, og sidder derhjemme, nu må de jo ikke bruge andet end blyant til den her, så kan man gøre det her bagefter derhjemme, at man lige laver et felt, hvor man tager og siger, det her, det kopierer jeg lige herind. Og så går jeg op i WordMat og får den til at omskrive og reducere. Og så siger den a minus 3 her. Det vil sige, så er der stor chance for, at det er rigtigt, når jeg også har sagt a minus 3. Det kunne også være, at den svarede omvendt. Det kunne være, at den svarede minus 3 plus a. Det er altså det samme. Det er bare noget med at lige at huske at holde tungen lige i munden og flytte fortegnene med. Nå, videre. Opgave 12. Pythagoras. Vi skal udregne den manglende side. Og det gør jeg ved at sige, kateterne, altså de rette linjer, som udgør trekantens kateter, det er dem, der støder op til den rette vinkel. De skal i anden, og de giver så den skrå side, som hedder hypotenusen i anden. Det vil sige 6 i anden plus 8 i anden. 6 i anden, det er 36, 8 i anden, det er 64. 36 plus 64, det giver 100. Og så skal jeg huske, at 100, det er den skrå side i anden. Det vil sige, at jeg skal tage kvadratroden af 100. Hvad gange med sig selv giver 100? Jamen, der tager jeg så og siger, 10 gange 10, det giver 100. Så er det altså 10, der er svaret. Jeg har skrevet 100 i en halv, det er det samme som at tage kvadratroden af 100. Så skulle man skrive et udtryk for omkredsen og et for arealet af figuren. Der er rigtig mange svarmuligheder her. Vi kan jo starte med omkredsen og sige, hvordan finder vi egentlig omkredsen? Jamen, vi lægger jo alle sider sammen. Det vil sige 5 plus 2 plus x. Og denne her side herover, den må så også være 5. Og denne her må være x, og denne her må være 2. Så det hedder 5 plus 2 plus x plus 5 plus x plus 2. Man kunne også sige 5 plus 2 plus x, og tage det her gange med 2. Man kunne også sige 2 gange 5 plus 2 gange 2 plus 2 gange x. Der er rigtig mange muligheder. Jeg har valgt at skrive 2 gange 5 plus 2 plus x, altså plus siderne sammen, som jeg kender, og så gange med 2, fordi jeg skal hele vejen rundt. Så er der arealet. Der tager man den ene side og ganger med den anden. Vi får at vide, at det er 2 plus x, denne her. Den ene er 2, og den anden er x. Så lagt sammen må det være 2 plus x. Og det skal jeg gange med 5. 5 gange 2 plus x, det må være 5 gange 2. Det er 10. Og 5 gange x, det er x. Så må det være x. 5x plus 10. Det har jeg altså skrevet sådan her. 5 gange 2 og 5 gange x. 5x plus 10. Det kan igen skrives på flere måder. Men den er i hvert fald god nok. Så er der den næste her. Hvis man skal tage omkredsen, gør det samme som før. Læg alle siderne sammen. Y plus 3 plus 4 plus 3 heromme plus y plus 4. Eller tag y plus 3 plus 4. Og læg det sammen, og så bagefter gange med 2. Det er det, jeg har gjort. Igen, man kan selv vælge. Der er mange muligheder. Det kunne også hedde y gange 2 plus 3 gange 2 plus 4 gange 2. Arealet, det er den ene side gange den anden side. Det vil sige 3 plus y gange med 4. 3 plus y gange med 4. 4 gange 3, det er 12. Og 4 gange y, det er 4y. Så 4y plus 12. Det kan være et af svarene. Så skal der løses ligninger. Opgave 15. Den hedder 8x plus 2 lige med 7x plus 4. Der må man jo gøre, hvad man har lyst til. Bare man gør det samme på begge sider af lighedstegnet, dog ikke gange eller dividere med 0.
Så jeg har taget og synes, det er en god idé, at jeg samler x'erne på venstre side, fordi så er der flest. Hvis jeg samler x'er på venstre side af lighedstegnet og samler tal på den anden side, så kan jeg til sidst dividere mig frem til, hvor meget x må være. Så jeg starter med at sige, at jeg trækker 7x fra på begge sider. Hvis jeg gør det, så står der nu 8x minus 7x plus 2 er lige med 7x plus 4 minus 7x. Så det nye jeg gør her på begge sider er altså, at jeg trækker 7x fra på begge sider. Det resulterer jo så i, at 8x minus 7x, det giver 1x, som bare er x. Og plus 2 står der stadigvæk. På den anden side, der står der 7x plus 4, og så minus 7x. 7x minus 7x, det er 0, så det er lige meget. Det behøver jeg ikke at skrive mere. Så nu står der kun 4. Så beholder jeg 4. Altså kan det nu skrives som x plus 2 er lige med 4. Så kan jeg trække 2 fra på begge sider. Det gør jeg så. X plus 2 minus 2 lige med 4 minus 2. Og hvis jeg trækker 2 fra på begge sider, så kommer der til at stå 2 på højre side. 4 minus 2 er 2. Og x plus 2 minus 2, det er det samme som x. Så svaret er altså x lige med 2. Jeg behøver ikke engang at dele med noget. Næste. Ja, den ned. Der har vi 12x plus 3 lige med 21 plus 6x. 12x og 6x herovre på højre side, så synes jeg, at det er smart at samle dem på venstre side, fordi så giver det et plus. Man må selv, om man samler dem på venstre eller højre side, jeg synes bare, det er mere bøvlet, hvis det begynder at blive minus. Så derfor vil jeg gerne samle dem der, hvor der er flest x'er, og det er der på venstre side. Så det gør jeg. Jeg fjerner x'erne fra højre side ved at sige, at der er 6 x'er, så jeg minuser med 6 x på begge sider. Så jeg laver altså en ny linje, hvor jeg skriver minus 6 på begge sider. Det er det eneste, jeg gør anderledes end den første linje, som er selve opgaven. Og når jeg så reducerer på det, altså siger 12x minus 6 x, så har jeg kun 6 x tilbage i den næste linje. Og 21 plus 6x minus 6x, det giver 6x minus 6x, det giver 0, så jeg har kun 21 stående på den anden side af lighedstegnet nu. Så nu hedder det 6x plus 3 er lige med 21. Så kan jeg fjerne 3-tallet ved at sige minus 3. Det gør jeg så på begge sider. Sådan der. Og så svarer det til, at der står 6x lige med 18. Så tager jeg antallet af x'er og deler med det. Fordi hvis jeg deler med antallet af x'er, så er jeg nede på 1x. Og det er det, jeg gerne vil vide, hvad er. Jeg vil ikke vide, hvad 6x er. Jeg vil vide, hvad 1x er. Så 6x divideret med 6. Så skal jeg selvfølgelig også dividere med 6 på den anden side. Og der står 18. Det skal så også divideres med 6. Så 6x divideret med 6, det giver 1x. 18 divideret med 6, det giver x, det giver 3. Sådan.